Намираме се в студиото Jailhouse, а до мен е Томи Хенсен, който е собственика на Jailhouse Studio. И ние се познаваме от 92-а година, Нитинху на Твехелфемс, когато аз дойдох да записвам в неговото студио. Сега на датски ще му задам няколко въпроса, той ще ми отговори, после ще го приведа. Хай, Томи! Я е викер и глейфо. До то мин иде. Фотеле мине скуле бен ом студието. Воден елте стартет. Воден стартет. Я е хруска дува шпила и ден гамле мен охевет. Я, я, я. Я мен, альсо, я... Jeg startede som musiker, ligesom dig selv. Ja. Og interesse for musik er jo en fantastisk ting. Det åbner en ny verden, og en verden, hvor tiden den forsvinder, og man lever lige pludselig i nuet. Ja, og det er jo faktisk ikke så mange andre ting, jeg kender, der kan det. Og hvordan besluttede du at starte det musikstudie? Det var fordi, som jeg var vild med musik. Og jeg har begyndt meget tidligt at tage være med i gruppe, og vi øvede, det var jo det, den tids beat music. Og jamen, vi var ude at spille, og vi havde fans, og vi skrev autografer, og vi var 13 år gamle. En af vores, bassistens far, han kørte os rundt i folkevognsrugbrød og skrev under på kontrakterne. Det var en fantastisk tid. Så der blev hele interessen for musik lagt, ikke? Og så har der været jagten på det store hit, ikke? Hvem kender ikke jagten på det store hit? Vi kender det. Vi kender det alle sammen. Og så bliver jeg 30 år, og det store hit har jeg ikke fundet det endnu, altså. Så, jeg ser det væk så efter det. Ja, så hvad hedder det? Så tænker jeg, nå ja, men... Nu har jeg faktisk kørt nok i den her bus. Jeg har set asfalt i endeløse kilometerbaner. Og så holdt jeg op med at tage ud og spille for publikum, og besluttede mig for at søge vej igennem studiet. Og kan jeg ikke selv få et gennembrud, så kan jeg måske være med til at hjælpe andre at få et gennembrud. Og ved du hvad? Det var hittet. Der lå det, hittet. Det var rigtigt. Det var rigtig vej. Der var hittet. Fordi der åbnede dørene. Og jeg fik, man skal være lidt heldig. Man skal være de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Og så, lykken spiller også en rolle, ikke? Fordi man skal møde de dygtige mennesker. Gør man det, så er det nemt at lave en succes. Så på den måde blev der lige pludselig efterspørgsel i Tyskland primært. Og der var det jo så, at jeg fik fat i den helt store succes, fordi jeg kom med på det, der hedder Halloween. Halloween. Og Halloween har solgt millioner af albums i hele verden. Ja, hvor mange plader var du med? Altså, du har produceret dem? De fleste. De fleste, ja. Ja, det er jo så ikke rigtigt, fordi jeg har jo ikke lavet noget siden 1996, så de laver jo stadigvæk plader. Jo, men, altså, men op til den periode, der var det sådan set de fleste, jeg var med på. Og det var jo godt. Så vi forbindes med hinanden. Ja, ja. Og det er en god ting. Og de har været mange musikere heroppe til, ikke? Ja. Både de danske og internationale. Ja. Ja. I Danmark, der har vi en kunstner, der hedder Johnny Madsen. Johnny Madsen, jeg kender ham godt. Johnny Madsen, han har været her og indspillet en weekend. Den første dag, han kom, og jeg kunne kende ham og alting. Den anden dag, jeg kunne næsten ikke kende ham. Han havde vasket hår. Men! Hvorfor fortæller jeg om Johnny Madsen? Det gør jeg, fordi den røde strømpe, der er der hen foran mikrofonen. Det der spytfilter. Ja, jeg skal lige... Den der, ja. Ja, lige præcis den der. Det var også den, der var her, da Johnny Madsen han var her. Ja. Og når folk de kommer her, det kunne være noget polterarben, der skulle lave en CD-indspilning, ja. Så siger jeg, syng kraftigt, gå tæt på, når du lugter Johnny Madsen, så lidt tilbage. Okay. Jeg husker, det var en dansk gruppe, det her store succes med en sang,
Nice Little Penguins. Ja, de har også været her. Ja. En enkelt gang. Ingen enkelt. Og Kim Larsen har også været her. Kim Larsen, ja. Ja, ja. Så, og ved du hvad? Det der er sjovt. I Danmark, der er selvfølgelig flere kunstnere, men to af dem, som i nyere tid har vist sig at have stor succes, var nogen, der hed Sabia, og så var der nogen, der hed Nephew. Og de er faktisk begge to startet op her. Det er dejligt. Det var selvfølgelig ærgerligt, at de ikke blev her. Det kan jeg godt forstå. Fordi de var jo ikke så succesfulde dengang. Nej. Som de sidenhen blev. Jamen, de kan godt ske, de kommer tilbage, jo. Ja, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være på pension. Nå. Det går sådan. Interessen daler. Det må jeg sige. Jeg må være ærlig at sige. Altså, ikke min interesse. Nej, nej. Men jeg får ikke de samme tilbud, som jeg gjorde for 30 år siden. Jamen, det er også, fordi alle sammen kan købe en laptop, og så med de elektroniske musik. Jo. Men det skal jo også være plads til, at de unge, de kan komme. Der skal jo nye inputs til, ikke? Yeah. Vi andre, altså, jeg kan jo ikke finde ud af noget. Altså, jeg holder mig jo til det, jeg kender. Ja, du er meget god til rock, jo. Jeg er god til det, jeg er vokset op med. Ja, det, som jeg kan føle, ikke? Fordi musik for mig er en livsstil. Det er en følelse. Det er ligesom at stå op om morgenen og være glad. Yeah. Og det kan jeg sgu ikke. Det får jeg ikke ud af at høre på rapmusik, altså. Nej, det er det samme. Det gør jeg ikke. Og ved du hvad? Min datter, hun lytter kun på det. Ja! Yeah. Og ved du hvad? Ja, indimellem så kommer der en ung pige og synger fantastisk godt, eller et eller andet, ikke? Og ved du hvad? Når de så synger, det lyder som om, det er autotune inde i halsen. Ja, de er begyndt at synge på den måde, ikke? Ja, fordi de har vokset op med, at sådan lyder og det, når man synger. Ja. Ja. Så gør de lige sådan. Så i princippet synger de helt rent. Men ved du hvad? Altså, det er godt nok, fordi så er vi fri med at købe autotune. Ja. Men altså, det er jo også en præstation at kunne synge så rent. Det er det rigtigt.